Hvad hedder det? Jeg tænker bare, at vi går lige til sagen. Hvad tænker I, når jeg siger Molen? Vi har snakket om det, og er rigtig interesseret i det, og vil gerne lægge et bud på 8 midt for. Det er et fucking skambud på Molen, og det er en stor fed fuckfinger til os og Reapers. Jeg tænker bare, I sætter jer på knæ. I bakser det ned med pistolerne, altså, i stedet for at gøre det som mænd. Altså, det ved det jo godt selv. Tror mig, mine mænd, de skal nok vise dig pistoler. Ja, hvad er der mandligt i det? Vi sidder 3 mand på knæ. Hvad er der mandligt? I har lige stjålet 13 millioner, fordi I siger, at det er det, I gerne vil tage imod, i stedet for bare at være mænd og sige, at det hvem går ind i den konflikt her? Hvis det er den, du rigtig gerne vil have, så koster den koster de penge, jeg har fået. Så koster den lufthavn. Hvad er logikken for jer? Ærligt talt, altså hvorfor siger I ja til at forhandle så? Skal vi ikke bare lade det ligge der, og så behøver vi ikke at bruge 2 minutter mere? Og jeg kører herfra, så når du så dine soldater ned i min zone. Nej, det gør jeg ikke. Du kan godt få mit ord på, at mine soldater ikke kommer ned i zonen lige bagefter, men ord mellem Cindy og Sopranos, de er vist rimelig oplyst efterhånden, synes du ikke? Det er fint, at vi kunne blive enige om noget, så jeg forstår ikke, hvorfor det er, I har behov for... Det er jo dig, der har startet den tid, du ligger for dagen, Amon. Stik så i med. Prøv lidt. Hvis jeg var jer, så ville jeg varme min mund. Det er godt, du. Jeg kan tage alt fra jer, det håber jeg, I ved. Det er super. Jeg er ikke med. Lad os stoppe. Eller lykke God aften med. Lige over. Se bronca pues la pagamos, todo controlado. Tengo amigos de malandro, también los uniformados, rompe la dompe, ya va a llegar la María, trae todas tus amigas mías. Solo de noche, ya no la miro en el día, la nota nunca termina. No me tientes. Så kom til lille luder, man, jeg klipper dig. Con los dientes colgados de diamantes, se jure que discoteca.